Oh shit. Can you fuck off? Der er sat med mange af de der raids ting. Men jeg gider ikke slå dem ihjel, fordi jeg er lige i nærheden af en village. Så der starter bare et raid lige med det samme. Hej allesammen, og velkommen til endnu en video. Jeg står ikke på min klassiske bakke, ligesom jeg plejer, når jeg starter mine videoer. Og det er fordi, at det er noget med dem, han tog at gøre. Jeg vil gerne lave en shop. Altså, som ikke er shoppingcentret. Jeg vil gerne have en shop i spawn. Og jeg har lidt en idé til, at det måske kan være noget, hvor jeg sælger noget træ. Og jeg snakkede lidt om, at jeg kunne have en shop, hvor jeg solgte alle mulige byggeting. Men i starten vil jeg gerne lige starte med, at det skal være træ. Så det har jeg samlet lidt sammen til. Jeg har en masse spruce log. Og her har jeg en masse jungle. Og en del oak. Så jeg tænker, at jeg vil tage til spawn, og så vil jeg altså lige få bygget en slags træshop. Så det er planen. Nå ja, så har jeg også lige fået lavet den her bygning lidt om. På min stream, der var det jo sådan en stor hvid kasse. Og det synes jeg ikke rigtig passede ind, så jeg har altså lavet den om til sådan en træbygning. Den er ikke ret pæn endnu, men jeg skal nok lige få fikset den på et tidspunkt. Men det må jeg lige finde ud af på et andet tidspunkt. Jeg tænker, at jeg gerne vil have mit træ lige her. Nej, det skal nok ikke være lige der, men sådan. Jeg kunne nok godt finde på at fylde det her hul ud, og så bygge mit træ her omkring. Det tænker jeg ikke ville være helt dumt. Yes. Så jeg vil lige skaffe noget græs, og så synes jeg ellers bare, at jeg skal komme i gang.
Jeg er simpelthen på vej hen til shoppen lige for at restocke eller fylde op, fordi at jeg er færdig med at bygge selve dernede, hvor tingene skal være. Og det er ikke, altså det er ikke blevet sådan super pænt, men det er heller ikke meningen. Det er meningen, at den skal tjene nogle diamonds, sådan at jeg kan blive lidt rigere. Og hvem har vi der? Det er Anders. Anders. Jeg ved ikke lige, hvad han laver. Det ser ud som om, han er lidt retarderet. Nå. Men her har vi shoppen, og jeg skal bare lige have fjernet den der. Så der. Så går vi herned, så er det ligesom en fin små stiger. Så går vi herned, og så skal jeg lige have sat noget ordentligt lys. Men så er der dem her. Så står prisen herop. Og så skal jeg egentlig bare have lagt noget fremvisningsmateriale her i itemframet. Og der har jeg dem her fire. Birketræ, jungletræ, sådan egetræ og grantræ. Og dem jeg har meget af, det er jungle og gran. De ligger her, i dem for tre. Så vi lægger den der. Og det her det er jungle, så den kan være der. Så herover der har vi birke der. Og egetræ her. Sådan der. Og de koster altså 5 diamonds per stack. Men det er fordi det tager noget længere tid at skaffe. Så det er derfor det koster noget mere. Sådan der, så nu har vi altså en del af det der, en del af det der. Ikke ret meget af det, og næsten ingenting af det. Men det må jeg lige gå ud og skaffe noget af på et tidspunkt. Nu skal jeg bare lige hente mine lygter, for lidt, så kan vi altså få lyst op dernede, så der ikke spawner creeper eller noget fjollet. Sådan der, så er det hele stokket op, og vi går lige hernede en gang. Jeg har også fået lyst lidt op, så der ikke spawner tonsvis af monster og slår en ihjel. Men her er træet, og det er blevet fyldt helt op med dem her. Grantræ, spruce log ting. Og så er jeg addet en ekstra en herovre, hvor jeg sælger bone meal. Og det er altså en diamond per stack. Og jeg ved ikke, om det er for dyrt eller for billigt eller hvad det er. Men nu er det bare sådan her indtil videre. Og så har jeg fået sat lidt lys heroppe. Og så er planen, at jeg skal have puttet blade på et tidspunkt. Men som jeg sagde tidligere, det bliver off-cam, fordi det er en fucking pain in the ass. Så det bliver ikke lige nu i hvert fald. Men jeg tænker, at jeg putter sådan en stor trækrone på. Men det må jeg lige finde ud af. Men indtil videre så kan vi jo bare håbe, at der er nogen, der kommer og køber lidt. Og ja, flere der kommer og køber lidt. Og så kan jeg tjene nogle diamonds på den måde. Så det er hvad jeg håber på. Men udover det, at få bygget den shop der, så vil jeg gerne bygge nogle flere huse nede i min by. Og nede i min by, siger jeg. Men nede i mit område, for det er jo ikke en by endnu. Der er et hus. Men planen er, at jeg skal have bygget nogle flere huse.
Så det vil jeg lige gøre. Og jeg er ikke med taget lige nu, men jeg mangler lidt ressourcer. Og så skal jeg have lavet det til stærs. Sådan der, så burde det være nok. Og så skal jeg lige have fyldt det her inde ud med noget spruce. Og det har jeg min base. Og så har jeg min bue. For før da jeg skulle navngive de der tønder i min shop, så manglede jeg XP. Så jeg gik ned i min fiskefarm, hentede nogle dårlige fiskestænger og nogle dårlige buer. Og så vil jeg sidde og sådan disenchant dem. Men da jeg så var færdig, der manglede min gode bue altså. Så den er jeg simpelthen til at, altså den er jeg kommet til at disenchant. Og det er så fucking dumt. Fordi det er bare, det koster så forfærdeligt mange levels at lave den igen. Men altså, sådan er det jo. Så det må jeg lige grind mig sammen til på et tidspunkt. Ja, det er lidt nederen. Og det er torden udenfor, det bliver spændende at se, om det kommer hele vejen hen til huset. Altså, det tordner i virkeligheden ikke her i. Det får vi at se. Men ellers mangler jeg bare lige at bygge det her tag færdigt, lave de der væg, og så mangler jeg egentlig bare at lave endnu flere hus, og jeg løber tør for træ igen. Fedt. Fuck, det tårte mig meget. Jesus Christ. Det hamrer bare derudad. Damn. Okay. Så det her, det er nok til det. Og så skal jeg egentlig bare lige have fjernet det her. Og sat de der endevægge. Sådan der. Nå ja, så har jeg sat trapdoors her, bare for at lave lidt detaljer i væggen. Så det forhåbentlig ikke ser alt for kedeligt ud. Men det. Ja, det kan jo godt være, det ser forfærdeligt ud alligevel. Men det må vi jo lige se, når jeg er helt færdig med det. Det ser okay ud, det der. Jeg skal måske lige have lavet et eller andet lille vindue deroppe, og så et eller andet lille loft. Men ellers så ser det okay ud, synes jeg. Det er i hvert fald ikke det dårligste, jeg har bygget. Okay, så er jeg simpelthen blevet sådan delvist færdig med det her hus. Jeg mangler lige sådan loftet, og sådan lige nogle brædder her. Og så mangler jeg en dør, og så lige få indrettet det. Men lige pænt til, der er det egentlig bare at få bygget sådan facaden på husene. Og der skal selvfølgelig være nogle flere, og vi skal også have reddet den der ned på et tidspunkt. Vores dårlige sugarcane farm. Men udover at have bygget en shop og bygget en masse huse, så vil jeg gerne have fanget nogle villagers. Fordi jeg vil gerne begynde på noget villager breeding. Sådan vi kan få nogle bøger og nogle andre lækre ting. Og det vil jeg altså lige begynde med nu. Og jeg ved, at der er en village derovre, sådan en isen. Så jeg tænker, at det kunne være et godt sted at få nogle starter villagers. Jeg har nogle rails der, men jeg tror sgu ikke, det er nok. Så vi nupper lige noget jern der. Og har vi ikke nogen pinde? Gerne i store stakke. Please. Vi kan i hvert fald lave nogen. Så skal vi lige gøre sådan der. Og sådan der. Det er lige præcis en stack. Det var da fint. Så lad os lige gøre sådan der. Tre stacks rails. Det burde være okay. Og så gør vi lige sådan der. Bang. Det burde vist være fint. Men det finder vi jo ud af. Jeg skal også bruge en minecart. Det er rigtigt. Man kan ikke transportere ting på rails uden en minecart. Så sådan en må vi også lige have lavet. Sådan der. Og ja, jeg tager bare en af gangen, det er lidt nemmere. Så hvis vi lige kører en over til basen først i hvert fald, så burde det være super. Kan man egentlig sætte rails på is? Ja, okay, super. Det ville bare være lidt noget lort, hvis man ikke kunne, fordi så skulle jeg bygge en bro og alt muligt.
Og det gider jeg ikke. Men se, vi har en der. Jeg tror nok, det er sådan en, der ikke kan bytte med noget. Men... ja, okay, ham der kan man bytte ting med. Men... der er nogle andre herhenne et sted. Som ikke kan bytte med noget, og det er dem, man så bruger til at breede. Men nu skal jeg ligesom, jeg kan finde dem. Oh shit. Can you fuck off? Der er sat med mange af de der raids ting. Men jeg gider ikke slå dem ihjel, fordi jeg er lige nærheden af en village. Så der starter bare et raid lige med sammen. Dig der, du skal lige ind i en minecart. Sådan der, super. Så kan vi lige transportere ham. Og så skal jeg nok sørge for at bumpe de der villagers med TNT, hvis det er. Fordi jeg magter ikke lige, at de slår de der villagers ihjel. Sådan der. Og... så skal den over isen. Over til den der lille woofer. Så tre stacks, det var ikke nok i hvert fald. Men det var til at komme et langt stykke. Så det synes jeg er fint. Og så skal vi bare lige hente ham der, der sidder i minecarten. Please, at de ikke har slået ham ihjel. Det ville være simpelthen nederen, hvis det var. Så man kan jo lidt håbe. Okay. Det har de ikke. Så skal vi egentlig bare hurtigt have transporteret dem. Sådan der, afsted. Kør for døjlen, knægt. Jeg skal ikke engang skubbe ham. Så er der en afsted. Jeg tror ikke, han kan køre helt derhen selv. Måske kan han. Jeg ved det ikke. Nej, han kører stadig. Det ser positivt ud. Så det burde han godt kunne i hvert fald. Super. Fordi så stiller vi ham bare lige der. Vi skal måske lige have lavet et lille hul til ham eller noget. Så det gør vi lige sådan her måske. Og sådan der. Nej. Du skal ikke gå. Lille ven, du skal derned. Sådan der, skide godt. Så har vi simpelthen minecarten igen. Og så kan vi lige hente ham den anden. Og så må jeg lige have fundet ud af, hvordan man laver en villager breeder, for det kan jeg ikke huske. Hvordan man gør i den nye opdatering her. Nej. Og det er kraftedet med løgn. Super, så I skal lige skyde ham. Ham der, skyd lige ham. Kan jeg ikke lige skyde ham? Tak, sådan der, skide godt. Jamen, så skal jeg egentlig bare dø. Lorte fucking pillagers. Det er kraftedeme utroligt. Og jeg er ikke engang sikker på, at der er en mere hernede. Hvis der ikke er en villager mere hernede, så er det seriøst fucking dumt. Kan vi vide om ham her... nej, jeg tror ikke engang, han kan, når han... nej, han er levelet op, fordi jeg byttede noget kul med ham tidligere. Amen, goddammit. Nej, ikke den der. Jeg skal bruge min pickaxe. Det der. Og han beholder sit job, fordi... de der fucking pillagers, de er simpelthen så røvirriterende. Jesus Christ, man. Oh well. Så må jeg ud på en eller anden lang rejse for at finde en mere. Okay, jeg skulle ikke så langt. Jeg fandt en herinde i den her. Nej. Er der en ting, jeg ikke magter, så er det, at han skal dø.
Hey, my friend. Nu henter jeg lige nogle rails, og så kommer du lige med mig. Hvis ham der han flygter eller dør nu, så giver jeg op på det her projekt, fordi så magter jeg ikke mere. Nu skal vi lige have hentet ham her. Please. Ikke dø, villager. Sådan der, kom nu. Nej, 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 dude. Ah, men altså, jeg synes ikke, han vil ikke samarbejde. Det vil han sgu godt nok ikke. Han er heller op og... Det er, når jeg sætter noget under ham, så går han. Det er rigtig fedt. Kan du så stå fucking stille? Tak. Sådan der. Så kører vi bare lige vores rail der op til den anden ting, lige at koble den på, hvis vi kan få lov til det. Det kan vi ikke, kan jeg se. Super. Så kører vi ham lige derop til at starte med. Sådan der, så smadrer vi bare lige bag ham. Og så må vi lige se, om vi kan nå at få ham tilbage. I hvert fald inden det bliver nat. Det vil være nederen, hvis det lige bliver nat, og han så er død til en zombie. Så kører du lige lidt den der vej. Og så skal den gå ned. Der. Ja, sådan der. Skide godt. Det forstod han godt, hvordan han lige skulle gøre. Åh, nej, ikke tilbage, ikke tilbage, ikke tilbage. Nej, du skal ikke tilbage. Du skal ikke for helvede. Du skal ikke tilbage. Hvordan kan det være så pisse svært at forstå? Ja, derned. Og så skubber jeg dig lige op der. Super, sådan der. Videre, videre, videre. Ham den anden, han gjorde det så fint. Han kørte bare lige direkte. Men ham her, han har sgu lidt svært ved det. Sådan der. Så er der god fart på. Og jeg håber ikke, om den anden han er despawnet eller et eller andet pis. Please. Nej, okay, han er der. Super. Så hvis vi lige gør... Nej, du skal ned i hullet. Kom nu. Ja. Sådan der. Skide godt. Det virkede jo perfekt. Ja, nu fjerner jeg så lige en masse is. Det er ikke meningen, men Bum. Sådan der. Så har vi alle vores rails, og vi har de der to villagers. Så burde det være nok til, at vi bare kan blive ved med at breede. Det håber jeg virkelig, for jeg tror ikke, der er flere villagers overhovedet derovre. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket, om der er sådan, om der har været fuldkommen udryddelse derovre. Men jeg håber virkelig, at de der to, det er nok til at blive ved med at breede. Fordi ham der, ham får vi ikke meget hjælp fra. Ham kan vi bare bytte lidt med. Og det er jo ikke, altså, vi skal jo bruge bøger og sådan noget, så... Ja, yeah. Han er ikke så god.
Well, jeg har fået transporteret en villager i villager breederen, og jeg har fået bygget den færdig. Men så skete der noget forfærdeligt. Da jeg skulle have min anden villager derhen, så suffocated han altså på en eller anden måde. Jeg havde gemt dem herinde, og så da han satte sig op i minecarten, så kørte han herned og glitchede sig ind i de her blocks på en eller anden måde. Så han stod indeni, og jeg kunne ikke nå at fjerne dem, så... Ja, hvis vi skal have det her til at virke, så skal jeg få en noget længere ekspedition, og det magter jeg ikke lige nu. For altså den landsby, som jeg ved ligger tættest på, den ligger omkring et par hundrede blocks væk herfra. Så... Det er fucking nederen. Og man skal vist bruge de samme villagers. Sådan de der, hvis man vil breed sådan to af de der frost villagers ting. Eller hvis man vil breed med ham frost villageren, vi har deroppe lige pt. Ham for det der snebiome. Så skal man bruge en anden en for det snebiome. Og ja, dem er der jo ikke flere af derovre, så det er lidt nederen. Så jeg må ud på en lang, lang, lang rejse for at finde en mere på et tidspunkt. Men det bliver altså ikke i den her episode, for det magter jeg ikke. Det var sgu også nederen, at han lige skulle dø. Det var også ham, der var lidt retarderet til at starte med. Men sådan her ser den ud. Villager breederen. Så det er meningen, der skal gå en farmer herinde og farme nogle ting. Som han så kan kaste til dem her villagers, der skal så stå to. Lige nu er der kun ham den ene. Og så når de har fået ting, sådan kartofler og sådan noget, så kan de så breed. Og så babyen... De falder så hernede, der er sådan en fence, men de falder igennem. Og så er der sådan noget vand, der fører dem med den her vej. Og så havner de herover, hvor de så falder ned. I det her lille sted, som jeg lige har lavet hurtigt. Og det her, jeg tænker, jeg kan sådan sortere dem fra dem, jeg gerne vil have, og dem, jeg ikke rigtig skal bruge. Og så kan jeg transportere dem videre over til et eller andet trading center, eller sådan noget, jeg laver. Men det må vi finde ud af i en anden episode. Dog skal det ikke ødelægge den her, så vi går i gang med at bygge nogle flere huse, tænker jeg. Og så måske lige få planlagt, hvordan at byen ligesom skal se ud. Og så tænker jeg egentlig, at vi placerer nogle huse. Ja. Og jeg vil gerne have dem lidt i samme stil med den, der står derovre bagved. Den derovre. Og også lidt den der-agtig. Men det skal heller ikke ligne hinanden alt sammen. Og så vil jeg gerne prøve lige at eksperimentere lidt nu her også, med at lave sådan et lille hus ind i en grotte for eksempel. Eller sådan lige grave et lille hul, og så lave et hus derinde. Så det vil jeg lige prøve at få fikset. Lost in your mind. I wanna know. Am I losing my mind? If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone, I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone, I know I'm not. Sådan der. Nu har jeg lige gravet et lille hul til sådan en grotte bolig-agtig ting. Og jeg ved ikke lige, hvad der ser bedst ud. Vi gør sådan der. Så går man herned. Så er der lige en lille sti op eller et eller andet. Så går man herned. Og så er der en eller anden, der kan bo hernede. Eller ja, det kan også være, at der overhovedet ikke er nogen, der bor dernede. Hvem ved. Men jeg tænker, at jeg vil sætte sådan nogle træpæle op, så det altså ligner, at det sådan holder loftet-agtige ting. Men det er egentlig bare for at pynte det lidt. Og så tænker jeg at have et par stykker af dem her rundt omkring, sådan at det kommer til at se lidt bedre ud. Og ellers så vil jeg lige få gravet nogle små huller og bygget nogle små huse. Så det tænker jeg bare, vi gør. Så har jeg simpelthen fået lavet nogle nye huse, og det er... Jeg har lavet sådan lidt større et herovre. Med sådan lidt flere detaljer.
Og det var egentlig bare for at få lidt variation på størrelsen af husene også. Fordi det der og det andet, det er meget ens i størrelsen. Og så har jeg fået lavet sådan en lille slags farm her. Eller indhegning. Og jeg tænker, at der skal være noget... Jeg tænker, at der skal være nogle dyr derinde. Jeg skal bare lige gøre, så de ikke kan gå op derover. Og så skal jeg putte nogle fence gates i der nede ved indgangen. Og ellers så... Ja, så jeg kan ikke rigtig nå mere lige nu. Så jeg tænker, at vi bare slutter den her episode af. Og så glæder jeg sig til næste gang. Fordi at i næste episode, der skal vi ind og kæmpe mod dragen, så det bliver meget spændende. Og så kan vi endelig få de seje vinger. Så det skal nok blive fedt. Så like lige, hvis du glæder dig til næste episode. Og hvis du godt kunne lide videoen. Og ellers så tror jeg ikke, der er andet at sige end... Vi ses, og ha' det godt. Hej hej.